Skovhuset ved Søndersø har sammen med kunstcenteret Silkeborg Bad fået lov at vælge værker fra kunstsamler og kunstmæcen Jens Olesens private samling. På udstillingen præsenterer vi 36 kunstnere fra 12 lande. Vi viser ca. 60 værker, primært maleri, men også enkelte skulpturer. Jens Olesen har brugt sit netværk og sin enorme indflydelse til at få både danske og udenlandske kunstnere til biennaler i São Paulo, Havana og i Venedig. Det har været vigtigt for ham, at kunstnerne har haft mulighed for at krydse landegrænser. Og som de store kunstmæcener i renæssancen er han kendt for at støtte upcoming kunstnere. Vi ønsker at vise, at der i Olesens samling er et asiatisk fokus. Frem til midten af 1980'erne, der blev alle kinesiske studerende på kunstakademierne undervist i den revolutionære realisme, der var dikteret af formand Mao. Men herefter fik de lidt friere hænder til at udtrykke sig, som de havde lyst. Og den her kunstner er tydeligvis optaget af graffiti, af pop art, og i modsætning til den traditionelle kinesiske kunst med kinesiske skrifttegn, så er han altså den første til at lave tekstbaserede værker. Fælles for de kinesiske kunstnere er deres kritik af samfundet. På den ene side har vi magten, kontrollen og censuren personificeret ved formand Mao. Vi har den kinesiske storfamilie, der er splittet imellem kollektivisme og individualisme. Og så har vi propagandaen, hammer og segl og Coca-Cola. I slutningen af 1980'erne finder kunstneren et gammelt familiealbum, hvor han finder et fantastisk smukt billede af sin mor som ung. Og det inspirerer ham til at lave sin nye, store, meget kendte serie, som han kalder Bloodline, med den karakteristiske røde streg, der er i værket. Det refererer dels til familiens bånd, men jeg tror også, der ligger en kritik af hele det kinesiske samfund, og hvor meget blod, der er blevet udgydt gennem tiden. I begyndelsen af 90'erne rejser kunstneren til Europa, og her begynder han for alvor at reflektere over den kinesiske identitet. Og han er med sine familieportrætter og Bloodline-serier blevet verdenskendt for den kunstner, der har været med i moderne tid til at formidle det moderne kinesiske ansigt. Under overfladen fornemmer man, at der er en anden og langt dybere fortælling. Et af de ekstremt lukkede lande, Jens Olesen har besøgt, er Cuba. Og den her kubanske kunstner har et favoritmotiv, som han tegner og maler igen og igen, nemlig skibe og både i alle afskygninger. En overgang var det ligefrem forbudt for private kubanere at eje skibe og både, og i de år var der mange, der forsøgte at flygte til USA i badekar. Værket, vi ser her, har noget ekstremt foruroligende over sig. Vi ser nogle civile mennesker, formentlig forsøger de at flygte, og så møder de så militær checkpost. Deres bagage bliver gennemsøgt, og man kan næsten forestille sig, at hvis ikke lige de makker ret, så bliver de henrettet med koldt blod. Under OL i 2008, hvor Jens Olesen er til stede, får han en enestående chance for et 3-dages besøg i det ekstremt lukkede land Nordkorea. Formålet med at rejse til Nordkorea var for at se, om han kunne bane vejen for nordkoreanske kunstnere på São Paulo Biennalen. Jens Olesen besøger det nationale kunstakademi, og han får lov at købe et maleri. Maleriet, vi ser her, forestiller en ganske ung dreng. Man skal tænke på, at i Nordkorea er der 10 års tvungen militær tjeneste. Og man kan se på drengen, hvordan han koncentrerer sig om at ramme fjenden. Det, der er fantastisk ved værket, det er, på trods af det meget hårde motiv, vi har det militante, vi har det hårde metal i lokomotivet, så tror jeg aldrig, jeg har set så blød og stoflig en malemåde.
Man får helt lyst til at røre ved hans uniform. De tre værker, vi ser her, er købt på et marked under stor nordkoreansk kontrol. De er alle sammen eksponenter for den revolutionære realisme, og der var nogle elementer, der altid skulle være på de værker. Skrifttegnene, hammer og sejl, soldaten og folket, det kunne være bonden eller minearbejderen. Jens Olesen samler tydeligvis med hjertet og er interesseret i de forskellige kunstneres vilkår. Som udstillingssted har vi sammen med museer, kunsthaller, gallerier og censurkomiteer et kæmpe ansvar over for at give plads til kunstens særlige stemme, for den er i høj grad med til at nuancere og perspektivere den samfundspolitiske debat.